Vi er en anderledes avis, som man også kan lytte til. Når man udliciterer sin journalistiske integritet til noget, som man synes kan gøres hurtigere eller smartere, men glemmer, hvad det egentlig er for en rolle, en journalist har, nemlig at være en kurator i dels kaoset i verden, men jo også dels i, hvad er egentlig sandt. Så har det med at kunne gå galt. Altså når man glemmer, at tillid er vort vigtigste produkt, så er der risiko for, at det kan gå galt med AI. Altid chatbot. Jamen fordi den giver mig bedre resultater. Altså det jeg kommer efter, når jeg søger på Google, er ofte information om noget, og der vil det som regel være smartere for mig at få nogen til at syndikere det for mig. Men det er klart, leder jeg efter historier, så går jeg ikke til en chatbot, så går jeg på Zetland eller Spotify eller Danmarks Radio.